Hej alle sammen, og velkommen til den her vlog. Vi er på vej til ABC Beach Party i Grenå. Og Rikke kører. Bedste side, jeg gør alt for at vinde og få dig til at smile. Jeg fatter ikke, hvad der skete. Jeg fik lov til at kysse på dig. Jeg forstår det ikke, jeg må dele det, at du var sammen med mig. Og det var for os bare en chance. Jeg er meget træt. Rigtig træt, så jeg er rigtig glad for, at det er rigtigt at køre hjem.
Og hun har ikke drukket, by the way. I tilfælde er der jo nogen, der tænkte det. Kører og drikker samtidig. Der var én ting, der irriterede mig ved det hele. Det var, at der taler sidst det med de DJ's der. Ja, de kørte DJ's, så kørte de pause DJ's, så kørte de DJ's, så kørte de pause DJ's. Altså, det var sådan, kunstneren var DJ, og så en pause DJ mellem kunstnerne, og så kom der en ny kunstner DJ på. Det blev lidt langtrukne. Ja, specielt når man ikke kender sangene. Ja, hvis man ikke kender DJ'en, og man ikke sådan er fuld, tænker jeg, så tror jeg, altså, synes jeg ikke, det er så fedt. Jeg synes stadig, jeg havde det fedt nok. Altså, det var hyggeligt nok, ikke om, men det er bare langtrukne, når det er sådan, at man ikke kender dem og sådan noget. Ja. Vi har ikke snakket så meget dernede. Eller det har vi faktisk overhovedet ikke. Men det er jo så fint, at man kunne ikke rigtig høre noget på musikken, specielt ikke sidst på aftenen. Det blev bare højere og højere, musikken. Det var sådan helt... Altså, jeg føler ikke, at jeg kan høre noget lige nu, så undskyld, hvis vi råber. Vi vil bare sige tak, vi har sendt med en til, tror jeg. Ja. Er ikke bare sådan... Jo. Ja. Vi har haft en rigtig hyggelig dag. Vi håber, I synes, vloggen har været god. Ja, forhåbentlig. Men det er jo altså, det er den første vlog, vi har prøvet at lave, så vi skal jo lige lære det hele. Ja, det kræver også lidt. Ja. Også lige, hvornår skal man filme på de rigtige tidspunkter, og hvor meget bliver for meget og sådan nogle ting. Ja. Ja. Vi ved ikke rigtig, når vi skal til at klippe sammen, så ved vi ikke rigtig, hvor meget det fylder endnu. Og er det et 5-minutters vlog, vi har lavet, eller er det faktisk 20 minutter? det ved vi ikke helt endnu. Også det med, vi har forsøgt så lidt at filme lidt af de forskellige kunstnere, som vi var oppe at se. Nogle af dem sad vi bare nede og lyttede til og sådan noget. Men altså, det kan jo... Ja. Det har I jo set. I må gerne skrive kommentaren, hvad det er, I sådan... Ja, hvad I tænker om det. Hvad vi kunne gøre bedre. Ja. Så bare gerne, hvad I tænker om det. Hvis der er noget, I godt kan lide, eller noget, I ikke synes, det er så godt, sådan noget, tænker jeg. Eller ja. Hvad? Ja. Det kunne... Altså... Vi vil gerne lære det jo. Tak fordi I så med i den her video. Giv et like, hvis I kan lide den. Og skriv ned i kommentarfeltet. Hvad I synes. Bedre, ja, hvad I gør bedre, hvad I synes. Hvad der var godt, faktisk. Det må I også gerne skrive. Det vil vi meget gerne høre. Vi er lige ved at køre en rundkørsel. Ja, vi er på vej hjem, og der er sådan 2 timers kørsel. Så. Ja, vi er først hjemme. Eller vi er hjemme med Christina kl. 1. Jeg er nok først hjemme kl. 1:30. Ja. Bare de 2. Ja, det kommer an på, hvor hurtigt du kører. Og husk at subscribe på vores kanal, hvis I har lyst. Det vil vi være glade for. Og så selvfølgelig se vores andre videoer, når de kommer ud lige så stille. Ja. Vi skal lige i gang. Vi har en ny kanal. Ja, det er en ny kanal. og husk også at klikke den der lille klokke der, så I får at vide, at får beskeder, når vi uploader en video. Det var vist alt, vi havde. Ja, det tror jeg. Vi ses næste video. Hej hej. Hej.